Ja, vi er på Ømotorvej 22, og for ikke der skal være misforståelser, så viser vi lige badet. Nu går vi direkte udefra, uden at klippe i filmen. Og så kan alle se, hvor flot det er med vand her. Sådan, så åbner vi fuldstændig for bruset. Men så kan vi med det samme se alt det der gule. Og så kan vi se, at nu er der nærmest ved at være overstået. Ja, det var det. Og så ser vi her, hvor meget der kommer ud. Og det er simpelthen så gult, så man kan se det direkte fra hanen. Ja. Sådan. Det er det vand, der er herude. Det er det vand, vi skal gøre et eller andet ved, eller prøve at leve med. Sådan er det.